du tager selv. Eller nej, må jeg godt få lyserød? Kan lige hente den der vej ned? Det er så sjovt, det der spil. Det må jeg. Du kan selv installere den, når du er. Elsker det er, men vi har også kun her. Nej, det er lige meget. Nu skal jeg tage gøre det. Kan du hjælpe? Det skal jeg så gøre. Albert, kan du ikke lige skrue ned for lyden? Siri, Hvordan gør man det? kom hjælp mig. Ja. Er der ingen, der har en telefon? Jeg har. Jeg har. Hvorfor har I det? Jeg må ikke få min. Du kan ikke slå 16.000. Det er lige brødsrekord. Hvem er det, der er sådan det? Nina, hjælp mig lige der. Hvorfor skal jeg hjælpe mig? Jeg laver Skal jeg sætte den der? Ja. Jeg tror, Nej, ikke blive slikket. Ikke blive slikket. Albert, så skal du starte forfra, når det kommer. Hjælp. Og hvis der kommer sådan en blå ting, så har du vundet det. Ja. Ej, men jeg kan ikke. Er det ikke kaffe? Ja. Nina, må jeg prøve? Hvad? Den er ikke meget. Vent, ja! Ja! Yippie! Vælg i det. Bare Ej, men det er snilt! Ja. Bare sig noget. Bare ikke sige Hvor mange? hendes navn. Bare sige 1, 2, 3, 4, 5. Mangler 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nok, Nina. Nok. Albert, hun må prøve 4.000 gange. Må jeg prøve at se 4.000? Nok. Nej, der er nok. Albert, du må prøve den der telefon 4.000 gange. Jeg synes også, at med hjem. Nej, jeg tager det ikke med hjem. Det er over en hel dag. Nej, jeg ved jeg, men når hun har den, må jeg. Godt, Når hun har den. Ja, når jeg har den med, men til fødselsdag, så må hun kun. Ikke til min. Den må hun ikke sidde med bordet. Heller ikke mig. Det må man gerne til min fødselsdag. Må jeg også prøve i det? Ja. Vent, igen. Må jeg prøve? Ja. Nå, hvad er det, hun har klaret det der? Sofie, hun var på lang tid. Shit, din mor er modig. Hun gør også sådan. Jeg gør det ikke. Jeg kører også godt. Jeg underlager. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvor har det? Jeg synes ikke det. Synes jeg har det der. Nej, min far giver mig plads til. Synes du, min skal bare kære du min dækning, hvad tager jeg herop, og så spiser vi is. Okay. Ja, bare efter det også. Ja, synes du, når jeg ikke får sygt på. Vi skal synge. Ja. Nej, tænk det. I skal synge. Camilla. Ja, og synge. Det er sammen først. Line har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle eller hør nu her, hvordan vi skulle vil. Nej, stop ikke den. Jeg har i dag, Nina er fødselsdag. Jeg vil gerne have. Nej, hvad for noget instrument? I dag er der nej, fordi det er ikke den, man skal synge her til. Nina har fødselsdag, hej. I dag har Nina fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sejr. Med dejlig chokolade og kager til. Og når hun så bliver 100 år, hurra, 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 så skal hun hjem på
Có muốn ăn cà phê hay is? Men du kan inte I har is lige så först. se det der. Vad är det? Is först och vänta på mig. Ej, vi må godt spise. Ja. Vi må godt spise. Hvad er det? Hvor smag? Det smager godt. Det er bare sådan noget, jeg har smagt det. Nina, hvad har man lavet? Sådan en i skylderen. Hvad har du fået? Jeg har fået en nede i byen. Lad mig lige hjælpe mig. Okay, chip og så på mig på en af de her. Jeg kan ikke tænde, fordi Ej. Og i det. Okay, vil du give mig en grøn stjerne? Hvis der er en kode, så grøn. Nej, tag din tallerken. Det er heller ikke. What? Hvad sker der? Hvorfor kan Lina? Hvad er det? Hvad er det? Se! What? What? Der er kaffe! Det brune kaffe, hvis I tager det. Hvor ulækkert. Bare tag en ny en. Den der skal bare lidt bedre. Ej, de smager fint nok, dem her. Jeg har fået den grønne. Det er på min gaffel. Hjemme med mig, der siger alle, der skal spise op. Det gør de også hjemme med mig. Nej, også hjemme med mig. Og så gør jeg det. Vil du ikke spille? Vil du spille? Nej, om lidt vil jeg godt spille, men det smager noget. Ej, tomater. Det er god. Det er tomater. Nej, er det bare det, der har med? Må jeg bede om en muffin? Den her? Ja. Is. Nå, så is. Jeg troede, det der. Så roligt, du kommer rundt. Hvad er det, Nina? Nina, der står navn på. Ja, jo. Tag det barn. Jeg vil have mango. Vil du have mango? Jeg er efter mango. Sofie. Nej, ja, den er til Nina. Ej, jeg tager... Nej, jeg tager trøjer. Det tror jeg er min mango. Kaja, det er bare til hendes mango. Kaja, tog min mango. Nå. Du får en. Giv mig min mango. Det er ikke din mango, det er min mango. Giv mig nu, fordi så har du spist. Det er min mango, Kaja. Hvordan vil du bakke dog? Altså. Det er min mango. Jeg siger, hun elsker det. Nej, det er den eneste, hun elsker. Der kommer alle. Jeg har mistet mango. Kaja tog mamma, og jeg ikke give mig tilbage. Du har jo spist den. Det er unfair. Du har jo spist den. Så bare tag en ny mango. Okay. Nej, for der er kun stjernen tilbage, den har Nina fået. Så tag en med æble. Skal jeg så kaste? Nej, der er så også mango der. Ej, jeg tager med stjernen. Nej. Kaja, den må du gerne tage. Så har jeg fedt. Mango! Nej, der må du ikke tage. For Nina, det her tid. Du må gerne tage den og gøre det. Nina, vil du have? Det er den eneste, der er mango tilbage. Kaja tog min. Nej, der er også mango.
det grønne, det er sådan noget tykker med. Du har flere? Gylte! Er det hele?